Hej og velkommen til Chili-smagen. I dag skal vi smage habanero, som bliver betegnet som en af verdens stærkeste chilier. Og den er helt ny, kan I se, den er ikke engang pakket op. Den skal jo skylles der om en grøntsag. Man kan sådan dufte, den bare smager. Nå, skål! Sirup on the other side. Vi skal tygge godt, ikke? Ja. Tyk, inden du sluger. Den er kraftig. Den smager jo fint. Er der ikke flere af dem? Nå, ja. Tak for i dag.